Hvad der er galt med regeringen? Og hvor lang tid har du? Hvis man først og fremmest ser på den måde, de overhovedet regerer på. Regeringen leder landet på en måde, sådan at der ikke er dialog, så folk ikke kan komme til orde. Regeringen plager folkeskolelærerne med statslig styring og statslig kontrol. Regeringen plager folkeskolelærerne med statslig styring og statslig kontrol. Hvad blev der af kritik? Hvad blev der af modsigelse? Det forsvandt bare lige så stille.